Vi kontrollerer midterskruens tilstand, giver en lille smule fedt for enden, skruer den ind. Så kan vi begynde med at skrue trykpladen smøtrigger på plads, til de har den rette afstand. Selvfølgelig skal de være lige langt inde, sådan at de har samme tryk. Anbefalet afstand er 26 mm fra den